Hey guys, og velkommen til den her video. Jeg er kommet ud af badet. Jeg tænkte bare, at jeg ville starte min vlog nu. Klokken den er faktisk lidt over 1, men det er fordi, at jeg var i byen i går. Jeg fik sgu lige et par drinks. Så jeg havde sådan lidt tømmermænd her under natten og her om morgenen, men så fik jeg lige noget morgenmad og tog et bad, og nu har jeg det faktisk helt fint igen. Men i dag, der bliver det faktisk en total hyggedag. Det er lørdag den 25. september 2021, og jeg skal passe mine små brødre i dag. Det er mine søde små lillebrødre, der hedder Storm og Victor. De har aldrig rigtig været med på kanalen før, men det har jeg fået lov til nu. Så det bliver mega fedt, vi skal møde dem. Det var faktisk også meningen, at vi skulle i biografen. Vi skulle ind og se Ternet Ninja 2, fordi de elskede Ternet Ninja 1. Så tænkte jeg, at jeg ville tage dem med ind og se Ternet Ninja 2. Men min lillebror Storm, han hoster ret meget nu, og det er jo ikke så godt, at skulle tage i biografen, når man hoster. Så det venter vi med til en anden dag. Skal jeg lige have lidt olie i mit hår. By the way, min søde frisør Artea gav mig den her hårbørste, og den er seriøst god. Det er en anden fra Carla. Ej, nu walking oil. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal til at starte den her dag. Combo, som er den her lip liner fra Kylie Cosmetics i farven Coconut. Jeg er altså begyndt at bruge lip liner sådan hver dag, fordi at jeg har sådan en hvid læbelinje, og det ser bare lidt underligt ud. Og så bruger jeg den her gloss fra Fenty Beauty, og det er hendes Fenty Glow. I love this lip combo. Okay, så jeg har fundet min gamle dagbog, og det var sådan fra 2012 til 2014, at jeg skrev i den her. Og mine små brødre, de er fra Storm, han er født i 2012, og Victor, han er født i 2013. Så der står også nogle ting om dem i den her, og jeg har lige læst den og sat sådan nogle her hak, fordi at jeg vil sygt gerne læse det op for dem. Det er sådan noget med, ej, jeg har fundet ud af, at jeg skal være storesøster. Klokken den er 2:30, og jeg tænker bare lige, at jeg vil rydde lejligheden op, så den er klar til de kommer. Min far, han afleverer dem hos mig her klokken 16, og skal vi egentlig bare hygge. Så ja, jeg skal lige hurtigt have ryddet lidt op. Men den her video, den er altså også i samarbejde med Naked. Som I kan se, så står der en stor papkasse herhen, og det er jo mit månedlige haul. Og så kan I måske også få lidt inspiration til efterårsgarderoben. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg har fået bestilt nogle mega lækre ting hjem. Så jeg vil gøre, som jeg plejer. Unbox det og lige prøve det på. Alle tingene vil være linket nede i beskrivelseboksen, og så har jeg altså også en rabatkode til jer. Med min rabatkode MASSEN20, så kan I altså få 20% inden på Nakeds hjemmeside. Rabatkoden den er gyldig fra, når den her video den kommer ud, og en uge frem, så det er bare med at få brugt den. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal dykke ned i den og se, hvad der gemmer sig. Okay, så noget af det første, som jeg gerne vil vise jer, det er faktisk også det outfit, som jeg havde på i går, da jeg var i byen. Og det består altså af den her sådan stramme sorte nederdel, og den her virkelig flotte sorte mesh top, som man binder ved brystet, og så har den sådan nogle store flower power ærmer. Jeg fik sygt mange spørgsmål på min Instagram, hvor det var fra, men det er altså fra Naked, og der vil selvfølgelig være link til det dernede. Ui, så har vi et par støvler. Ej, det er sådan nogle her store, lidt gummistøvler-agtige i den her sådan lidt grå beige farve. Men jeg har mine i en størrelse, jeg tror jeg bestilte min størrelse 39, og jeg plejer at bruge 40, men jeg har lidt fået erfaring med, at deres sko, i hvert fald støvler, de er ret store i størrelsen. Så nu har jeg prøvet at bestille en mindre størrelse hjem, som vi ser. Så har vi sådan et par hvide suitbukser. Så har vi sådan en her hvid, lidt stram t-shirt, som man sådan kan binde og stramme ind her i siden. Den samme bestilte jeg i sort. Så har vi den her mega flotte top, også med de her lidt store flower power ærmer. Og de kunne faktisk være sygt flot med de her hvide bukser til, så bliver det sådan et hvidt sæt. Så har vi denne her, som er sådan en vest. Så har vi en lang efterårsfrakke, og den har jeg bestilt i den her lidt sådan pastel turkis. Den bliver flot til efterår. Og så har jeg lige det sidste item, og det er altså den her skuldertaske i den her virkelig flotte grønlige farve. Jeg synes i hvert fald, at den ser virkelig nice ud. Den er virkelig flot til grønt outfit, eller til et sådan basic hvidt outfit, for lige at spice det lidt op. Men nu vil jeg bare lige prøve nogle af de her outfits på, og så vil jeg lige vende tilbage med resultaterne. Okay, så det her, det er det hvide outfit. Og først og fremmest så vil jeg bare lige sige, at de her bukser, de sidder seriøst så
godt. De er virkelig behagelige at have på, og så har de også bare en god længde. Ja, jeg har lige strømpesokker. Og bukserne her, dem har jeg en størrelse 38, og toppen her, den har jeg en størrelse small, men den var virkelig svær at få ned over hovedet. Den skulle jeg nok have haft i en medium, og ryggen ser også bare sådan her ud. Så har jeg lige taget den her vest på, og den er seriøst virkelig flot. Det her, det er et mega flot outfit. Det kunne jeg faktisk godt finde på at have på i dag. Det ser virkelig nice ud, det her. Det kan jeg virkelig godt lide. Og jeg har vesten her i en størrelse 38. Det er seriøst de pæneste hvide bukser, de her. Så har jeg lige prøvet den her jakke på, og se hvor flot den er. Den her jakke, den har jeg også i en størrelse 38, og der er god plads i den, og jeg elsker simpelthen farven på den. Den er virkelig flot. Jeg ved ikke, om I sådan lidt mere kan fornemme den. Jeg føler, at den er mere grøn i virkeligheden, end den ligner på kamera. Der ser den sådan ret grå ud. Så har jeg skoene på, og jeg har lige prøvet at tage en nederdel på. Den er dog ikke for Nike, den er faktisk for Envy. Men bare for lige at se det. Jeg sagde jo, at jeg havde bestilt min størrelse 39, men det kan jeg bare lige se på pakken. Ikke er sandt, fordi det er altså en størrelse 40, jeg har bestilt. Men jeg synes, de ser sygt nice ud, dem her. Især med det her sådan outfit. De er ret chunky i det. De er i hvert fald ret store sådan hernede omkring. Men jeg kan sagtens gå med dem, hvis bare lige jeg tager sådan et par tykke tennissokker på, for eksempel. De ser sgu nice ud. Okay, den her t-shirt, den er jeg helt vild med. Det er faktisk ikke så tit, jeg går i sort tøj, men den her er jeg helt vild med. Jeg har lige prøvet at parre den med mine lavtaljede jeans for Motel Rocks. Overvej, det ser virkelig sejt ud. Jeg har den i en størrelse small, sådan, så den sidder sådan rimelig stram på min krop, og den passer mig perfekt. Så nu vil jeg lige også prøve den i hvid. Og her er den så i hvid. Fuldstændig samme. Jeg har den også i small. Jeg synes også, den passer perfekt. Det er virkelig nogle flotte t-shirts. Så det var egentlig det, jeg lige havde at vise jer i den her måned. Klokken den er også blevet 16, så min far og mine brødre, de kan ringe på når som helst nu. Men i hvert fald så husk, at jeg har den her rabatkode, som giver 20% ind på Nikkets hjemmeside. Og så kan det være, at I fik lidt inspiration. Jeg skal i hvert fald have det her outfit på i dag. Det synes jeg lige at føle for. Men ja, lad os ellers bare vente til, at min far og mine brødre kommer. Det gør de der nu. Og ja, de kommer også sådan der præcis på klokkeslættet. Men det er typisk min far. Han kommer altid til tiden. Og heller et minut før end efter. Hej, Bamse. Hej. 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 Er det her de nemlig, der er dagbog? Du fandt det, Victor. Lå bare lige her. Storm, kom. Slå du dig? Ja, lige. Hey, Storm, du skal ikke finde det her. Hvad? Har du fået en splint? Åh, rigtig stor. Ej. Er den i gang med at filme? Ja. Ja, selvfølgelig typisk står der er totalt klodset og får sådan en kæmpe splint ind under foden. Kom lige med hen i sofaen. Skal du ikke det er sige, fordi... at vi er din lillebror? Jo. Nu er min lillebror kommet hjem til mig. Hej. Hej. I har matchet en trøje på. Ja. Og det er lidt mere blåere end hans. Er den blødere? Ja, blå. Nå, mere blå. Ja, det er rigtigt. Din er lidt mere sort. Hvad siger min sokker? Det er helt nye. Er det ikke bare dejligt? Jo, uldsokker. Det gør også ret glatte. Nå, ja, så skal man passe på, at man ikke falder. Okay, vil I fortælle jeres navn og hvor gamle I er? Du starter. Okay, jeg hedder Victor, jeg er Storms lillebror, og jeg er 7 år og ikke mere. Og så med dig, Storm. Hvad hedder du og hvor gammel er du? Jeg hedder Storm, og jeg er Victors storebror, og jeg er 9 år, og jeg er født i 2012. Jeg er også født i 2013. Ja, det er nemlig rigtigt, og det er derfor, jeg har en lille overraskelse til jer. Fordi... Ja, og mig og Storm, vi ligner hinanden på en prik. I ligner lidt tvillinger. Ej, men det er vi ikke. Nej. Du kan se, tvillinger er lige høje, men nej. Han er sgu højere end mig. Ja, jeg ved ikke, hvor meget. Jeg ved ikke, er at blive den bedste YouTuber i hele verden. Er din drøm at blive den bedste YouTuber i hele verden? Ja. Jeg skal slå rekord. Jeg tror ikke, du kan slå et rekord i subscribers. Okay. Det er 11.000. Okay, må jeg sidde der i midten, Victor? Ja. Så kan jeg begge to se. Så. Jeg fandt min gamle dagbog, og så har jeg sat hak nogle steder, hvor jeg har skrevet noget om jer, og det var da I var helt små, fordi i den her dagbog, det skrev jeg fra 2012 til 2014. 2012? Hvad er der? Den skal lige lidt tættere på. Jamen det er derfor, den skal stå sådan her, fordi så kan den se os alle sammen. 22. maj 2012, og så står der, kære dagbog, den 17. maj fik jeg en lillebror. Han hedder Storm. Han er vild, sød, nuttet. Varm, smuk og lækker. Jeg er ikke særlig. Du skal ikke på sådan noget. Jeg synes ikke lækker, det er særlig ordentligt. Jeg skal lige lækker. Jamen det var bare det, jeg skrev dengang. I dag var det første gang, jeg var ude at gå tur. Og så står der, han har slet ikke grædt i dag. Og så står der, jeg går unge.
Ja, du var en god unge. Og så har jeg skrevet, nu hvor jeg sidder og læser det, er jeg sikkert blevet større. Og så skriver jeg, hvad så der? Hej mig selv. Så er Storm jo også vokset. Det er sjovt at tænke på. Prøv at læse den her. Kære dagbog, i dag er der sket noget fantastisk. Kirsten er gravid. Åh, jeg glæder mig så meget. Jeg blev så glad, at jeg begyndte at græde. Og det var glædestårer. Det var dig, hun var gravid med. Jeg fandt ud af. Er det ikke sjovt at se? Kære dagbog, i morges kom jeg til at sparke Ludvig i maven. Jeg holdt Storm, og han bed mig og rev mig i mit hår, så jeg råbte højt mange gange, og Ludvig grinede bare. Hvorfor gjorde du det, Storm? Jeg tager mig fra, at jeg er en god unge. Er det ikke sødt? Jo. Det var faktisk min overraskelse. Skal vi ikke spørge folk og sige, at de skal stille os nogle spørgsmål, og så stiller de nogle spørgsmål, vi skal svare på? Okay. Jeg spørger på min Instagram. Bo. Vi skal tage et billede sammen, så vi kan skrive stille nogle spørgsmål. 3, 2, 1. Yay! Din var du. Jeg kan godt lide, at der er de der ting i, så det er, at man ikke kan særlig godt se ud interessant mere, end bare alt det firkantet og enkelt. At der er dobbeltvinduer? Er det på grund af dobbeltvinduer? Det er jo ikke, fordi man ikke må se bedre ud, fordi det er sådan gamle vinduer. Nå, men jeg kan godt lide, at alt er ikke bare simpelt og sådan noget. Okay, men det er fordi, jeg er lidt sulten, så jeg tænkte på, vil I godt have toast? Nej. Nej? Jo! Du vil gerne stå. Hvad kan man få på? Jeg har ost og skinke. Hvem er Gita? Det er min mor. Du vil gerne have toast? Ja, hvad kan man få på? Man kan få ost og skinke i. Nå, det er sådan en? Ja, sådan en toast. Kan man godt få grøntsager i, så? Grøntsager? Man kan ikke få grøntsager. Det er en toast. Det er en helt... Det er sådan en der toast. Ost. Ikke skinke. Jeg vil også gerne overhave skinke. Okay, yes, så laver jeg bare en helt normal grøntsager. Fri. Would you try to be healthy? Så er der toast. Her står Ulle. Jeg vil også gerne have en uden ost. Vil du godt have en nu? Ja, uden ost. Så havde man lige pakket det hele ned. Uden ost? Det er typisk at spørge mig. Nej, jeg vil ikke have. Så vil man gerne alligevel efter, når man har lavet det. Okay. Så er der et stykke toast uden ost. Hvad siger man så? Tak. Det var så let. Er I klar eller hvad? Ja. Okay, så den filmer nu, og så stiller jeg jer spørgsmål, fordi vi har jo spurgt folk, om de vil stille jer nogle spørgsmål, og det har de så gjort, okay? Så skal I bare svare. Ikke nu. Hvad laver du? Nej, du filmer! Det første, der rigtig mange har spurgt om, det er, hvor gamle er I? Jeg er 7. Jeg er 9. Ved I, hvor gammel jeg er? 18. 19. Hvis jeg er 10 år ældre end Storm, så er jeg... Ja, hvor er I gode altså. Så er der en, der spørger, hvad er det mærkeligste, Louise gør nogle gange? Griner alt for meget. Synes I? Der er faktisk også en, der har spurgt, hvem får Louise mest til at grine? Hvad mener han? Altså, hvem er jer to, der får mig mest til at grine? Mig. Begge to. Så er der en, der spørger, er de tvillinger? Nej. Har I den samme mor og far? Ja. Yes. Yeah. Så er der en, der spørger, har I flere søskende end bare jer to? Ikke sådan. Nej, altså... Der er Louise og en vores storebror, der hedder Ludvig. Han er ikke mere her. Nej. Hvis man siger det på den rigtige måde, men det er lidt ondt, det er, man siger halvsøskende. Er det lidt ondt? Ja. Stumpe klør dit øje. Men kan I forklare dem, der ser med, hvordan det hænger sammen? Hvem er det, der har samme mor, og hvem er det, der har samme far? Fordi jeg har jo ikke samme mor som jer. Ludvig har samme mor. Og Louise har en samme far, men en anden mor. Så hverken Ludvig eller jeg har samme forældre, men det er bare vores forældre, der fandt sammen, blev kærester, og så fik de jer to rollinger. Ja. Så er der en, der spørger, elsker I Louise? Ja. Hvorfor? Hun er rar, så jeg er en Storm. Og ret sjov, når hun griner så meget. Tak. Altså, har I fået kølypulver i øjnene eller hvad? Jeres nej, jeg skal bare lige køle øjnene, fordi nogle gange så gør det, ellers kan jeg ikke se. Okay, hvad er det faktisk... næste spørgsmål? Næste spørgsmål det er, at der er en, der spørger, er det irriterende at gå med briller? Nej, ikke særlig. Jeg har gået lidt flere år end Victor. Han startede, da han var 2 år. Det, jeg starter med dagen, det er at tage brillen på. Nu har jeg gjort det i så mange år, og så er det, jeg er meget vant til det. Og faktisk, når man tager briller, det er overhovedet ikke irriterende. De er så lette, at man ikke kan mærke dem på ørerne. Og man kigger så
hårdt i dem, at man ikke kan se det her herude. Ja. Hvis nu der er nogen, der ser med, der synes, det er lidt pinligt, at de går med briller, eller de bliver drillet med, at de går med briller, har I et råd til dem? I skal bare være helt glade og bare ikke tænke over det. Hvis I har det, fået det i lang tid, så er det, at man vender så meget til det. Og så er det, at man ikke bliver drillet af de andre. Ja, fordi de andre vender sig også til, man er. Det er også mærkeligt, hvis man vil drille. Man kan ikke gøre for, at man kan selv gå med briller. Nej. Bare på grund af, at man kommer til at blive skildret. Det er på grund af, at sine øjne er ikke særlig. Ja, så er det skildret. Ja, når I ikke har briller på, så bliver I skildret. Ja. Og det er det, brillerne det, hjælper på. Det der svar, om vi var tvillinger. Vi er brødre. Så er der en, der spørger, hvad er det bedste, I kan lide ved Louise? Jeg kan ikke helt forklare. Nå, dog, vil du prøve at starte? Det bedste, jeg kan lide, så når vi kommer hjem hos hende, så er hun meget godt imod os og sådan noget. Hun er også bare en god store søster. Nu kan jeg sige det. Hun er også pæn. Pæn? Ja. Nå, hvor er du sød. Hvor er I søde. Tak. Hvad er jeres yndlingsdyr? Mit yndlingsdyr, det er ikke helt særlig meget dyr, men en dinosaur. Hvad? Det der er dyr bare fra fortiden af. Ja, det er rigtigt. Hvad med dig, Storm? Er det stadig bænkebider? Det var det, jeg lavede det. Ja, en gang lavede vi to en video sammen, hvor jeg spurgte dig, hvad er dit yndlingsdyr? Og så sagde du, en bænkebider. Men det bedste lige derude, der ser med, hvis de er på en merihøn, så er det, at hvor mange sorte pletter den har, hvor flere år er den. Nå. Ja, så mange år er den. Hvis den har 6 pletter, så er den 6 år. Men hvis den er 24? Hvor mange har den bare 24? Jeg tror godt, den kan komme op til 8. Ja, ja, den kan faktisk kun blive 8 år. Jeg svarede ikke på mit dyr. Ja, hvad er det, der sker? Det er en isbjørn. De er meget voldelige. Så er der en T-Rex, og når Saurus rækker næsten noget, og 500 brachiosauruser i hele tiden på en dag. Åh, hvor fækker. Okay, hvad er jeres yndlingsfarve? Grøn, blå. Ja, jeg har den ligesom Emil Trier. Hvem er Emil Trier? Det er en anden YouTuber. Hvad? Ser I ham? Ja, det er Trier-gangen. Er der nogensinde nogen, der spørger jer, om det er Louise Madsen, der er jeres storesøster? Der er mange, der ser YouTube-videoer med dig. Der var nogen i skolen, der sagde, at de følte hende. Da jeg gik i 0. klasse, så sagde jeg bare, ja. Og så var det, at så mødte jeg hende. De to piger, 6 dage efter os. Nå. Og så ikke mere. Der er en, der spørger, hvad er jeres yndlingsfag i skolen? Det svært. Ingenting. Victor, hvis du skulle vælge et fag? Håndværk og design. Okay, idræt. Okay. Jamen, det er bare på grund af, at jeg valgte et eller andet tilfælde. Jeg hader alle. Hvad? Hvorfor hader du alle? Alle fag? Jeg kan godt lide idræt. Ja, det var da godt. Fordi at vi kun kan få idræt om onsdagen for mig. Der er en, der spørger. Tirsdagen for ham. Der er en, der spørger, vil I gerne være ligesom Louise? Min drøm er at blive til den bedste YouTuber. Og vil YouTuber, når I bliver store. Vil I gerne være YouTuber, når I bliver store? Det kunne være, at I skulle lave en kanal sammen, så når I bliver ældre. Sidste spørgsmål er, hvor mange tænder har I tabt? Det her er en fortænder. Hvorfor er det, du har så stort et mellemrum? Og fordi at det var, at de her ikke kom ud til siden, så kom de bare ud den anden vej. Victor, kan du lige prøve at sætte dig tilbage igen? Victor. 10. Han har tabt alle. Kan I sige til kameraet, tak fordi I så med i vores spørgerunde. Tak fordi I så med i vores spørgerunde. Ja. Og så skal I sige, vi ses lige om lidt. Hej. Vi ses lige om lidt. Hej. Vi ses lige om lidt. Nå, nu står vi lige, og vi har lige fået taget sko og jakke på, og nu skal vi egentlig bare ud af døren, fordi vi skal til Valby, hjem til mine forældre faktisk, som ikke er hjemme, men vi skal derhjem. Jo, sammen med. Så skal vi gå, eller hvad? Ja. Vi er på vej ned for at tage metroen, og de sagde, at de aldrig har været her før, så hvad? Vi er herpå. Kan I sige, hvor vi er nu? Vi er i tog. Ved Københavns hovedbane. Ja, og hvor skal vi hen? Vi skal til Valby. Kan I tælle, hvor mange stop der er? 5. 3. Nej, 3. Og det tredje, der er vi på Valby. Perfekt. Så Victor vil gerne lige lave en status. Status er, vi er der, hvor vi skal være. Hvor? Vi er i Valby.
hjemme hos mig og Storm. Og hvad skal vi lave nu? Jeg tror, vi skal gå ovenpå. Er det ikke lørdag i dag? Jo, lørdag aften. Klokken er sådan cirka 6:30. Nej, 6:30. Jeg har bare et spørgsmål. Hvad det? Får I slik om lørdagen? Nej, vi får slik om fredagen. Okay, men hvad nu hvis jeg sagde til jer, at fordi jeg passer jer, så må I også få slik i dag lørdag? Hvad mener du om det? Yeah! Ting, vi kan lave. Og i den grund har jeg lavet en tegning med mig og min ven Jakob. Her kan man se det. Victor og Jakob. Det er sådan noget, hvor I klipper det ind i et program? Ja, sådan i tuxpink over på skolen. Nå. Det her på min gærsover, og det kan jeg meget godt lide. Hvad er det der, der er derom? Det vil jeg en julegave så for dig. Og hvad er det? Det er mig. Du har tegnet. Har jeg også tegnet dig? Ja. Kan jeg ikke engang huske det? Jo, jeg spørger bare. Status er, at vi står i elevatoren, og hvorfor gør vi det? Vi skal ned og have aftensmad. Så vi skal ned og hente mad. Og hvad skal vi have? Ja. På en eller anden ny café, der kommer. Så det glæder jeg mig også rigtig meget til. Og hvad er det, jeg har givet jer lov til at få også? Lærke og få lørdag og slik. Det er vores hemmelighed. Lillefinger. Ja. jeg ved ikke, hvor handskerne er og poser. Der er poser der, og hvor er der handsker? Ja. Nu er vi taget ind på det der nye burgersted her i Valby, der hedder The Burger Concept. Og vi har lige bestilt, så vi venter bare på, at det er færdigt, og så tager vi det med hjem. Og hvad nummer er det, vi er? 434. Yes, så vi venter bare på, at vores mad er klar. Nå, det er lige dagen efter, og jeg har siddet og redigeret vloggen nu. Vi fik egentlig ikke filmet så meget efter det sidste klip, vi så. Vi fik bare noget aftensmad, og så tog vi hjem og så en film, og så lagde jeg dem i seng. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at møde mine brødre. Det var første gang, de sådan rigtigt er med på kanalen. Så hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned og skriv Storm og Victor i kommentaren. Så ved jeg, at du har set hele vejen hertil, så skal jeg nok heartreacte din kommentar. Og hvis det er, så gå også lige ned og skriv den tidskode for jeres yndlingssted i den her video. Eller hvor de sagde noget sjovt eller noget sødt eller sådan. Det vil jeg elske at se, hvad I synes. Jeg synes i hvert fald, de er grineren. Så ja, tusind tak fordi I så med i den her video. Og så ses vi forhåbentlig i alle mine fremtidsvideoer.